Woo, woo, woo. Halløj og velkommen til. Det her, det er en special video. Og du tænker folk sikkert, hvem er det her? Jeg er Danmarks største Justin Bieber fan. Hashtag Alexander Moe. Hej Jackie. Kan du lige få den væk? Is it too late now to say sorry? I dag, der har jeg simpelthen, jeg har oppet mig, og jeg har fået, jeg vil nok sige, den mest spændende person med i hele Danmark. Han sidder lige her. Jeg er Danmarks største Justin Bieber fan. Det kan du ikke tage fra mig. Det, altså, det lyder jo så skørt. Skørt? Hvorfor det er skørt? Og nu er der sikkert mange af jer, der tænker, Albert, hvordan finder man Danmarks største Justin Bieber fan? Yes, han har en fanside. Jeg har en Justin Bieber fanside, det har jeg sgu. Og jeg har mange følgere, rigtig mange følgere, mest piger. Så det vi simpelthen skal handle om i dag, det er, at I skal møde Danmarks største Justin Bieber fan. Fordi Justin Bieber, han er meget op i medierne, og der er godt klant på ham. Han er faktisk en af de mest førende mennesker lige nu. Det er han i hvert fald. Det er i forhold til Justin. Altså, det er jo stort. Jeg har mødt ham et par gange jo. Det har jeg jo. Mit forhold, det er skidegodt med ham. Jeg elsker alle hans sange. Han er lækker. Han smiler. Han smiler til hans fans. Når han smiler til mig. Så når han smiler til sine fans, så smiler han til dig. Det var ikke det, jeg sagde. Når han smiler til hans fans, og når han smiler til mig, det gør mig så glad. Jeg bliver sgu varm ind i. Det gør jeg sgu. Så okay, hvis jeg sætter en Justin Bieber-sang på nu. Kan du ikke lige gøre det? Ja, det gør. Fuck, det er dejligt. Du er sikker på, at du bliver glad? Jeg bliver. Det gør jeg i hvert fald. Hvilken skal jeg tage? Alle. Kan vi køre alle sammen? Prøv, det har vi ikke tid til, så skal vi sidde i evigheder. Det kan vi jo godt gøre. Altså, alle sammen. Jeg skal også videre, så. Hvad? Jeg skal sgu da ikke være hele tiden. Se hans film og sådan noget. Hallo. Hvad for en? Hvad for en? Det er bare lidt cold water. What else can we do when we feel like? Nej, du skal ikke stoppe den. Take a deep breath. Jeg kan godt mærke, at der går for meget, meget Bieber i det her. Ja, hvorfor skulle der ikke gå Bieber i den? Hashtag Alexander Bro, ex Bieber. Jeg laver også fanfictions. Okay, men altså, jeg har jo taget nogle spørgsmål med for at finde ud af, hvordan... Nå, må jeg ikke det, eller hvad? Jo, det må du gerne. Perfekt. Perfekt. Jeg vil jo finde ud af, hvordan bliver man en ægte Justin Bieber-fan? Jo, okay, fair nok. Altså, du må jo have en formular, fordi jeg jo ikke, altså, jeg kan godt lide lidt af hans musik, men jeg kan jo ikke lide ham lige så meget som dig. Hvad laver du så her? Hvad? Hvorfor så komme her, hvis du ikke kan lide ham? Skal man kunne lide ham for at være her? Selvfølgelig. Ja, jeg elsker ham, jeg kan godt lide... Det er godt at høre. Ja, det er jeg sgu glad for. Ja. Jeg elsker ham faktisk rigtig, rigtig meget. Okay. Okay, det her det er lige et tricky spørgsmål, fordi nu tænker vi, du kan være fuld af fup og sidde, jeg elsker Justin Bieber rigtig meget. Nu skal du nævne tre af Justin Biebers venner. Okay, okay. Der er jo Pooh Bear. Det er også Pooh Bear. Det hedder han. Altså Pooh. P-O-O. Og så Bear som bjørn. Altså skidebjørn. Ja. Og hvem er? Så er der hans manager, det er en af hans rigtig gode. Hop, ved du, hvad hedder? Hvad hedder han? Scoop. Han hedder ikke Scoop, han hedder Scooter. Scooter Brown, det var også ham, der tog kontakt til ham der, hvor de, han så hans YouTube-video og tænkte, åh, han er det potentiale, ham der. Hey, is this Justin Bieber? Så sagde han, oh yes, you make some very nice music. Du var hans sidste ven. Gør det? Ja. Okay, han er rigtig god ven med Usher også. Han fik faktisk en Range Rover af ham i 16 års. Det gjorde han sgu. Prøv, jeg kan ikke tage dig til. Hvor kæft, hvor er du klam. Hvorfor? Du skal ikke sidde og disse mig. Prøv vi kan rigtig godt lide dig. Det er der ingen tvivl om. Venner, vi er venner. Everybody gets high sometimes, you know. Else can we do when we feel alone? Ja. Tilbage, altså vi sidder jo som sagt med Danmarks største Justin Bieber fan. Ja. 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 Okay, hvor stor Justin Bieber fan er du fra 1 til 100? 113 stykker, tror jeg. Jeg sagde 1 til 100. 100. Prøv, Justin Bieber gider aldrig nogensinde møde dig, hvis du står. Jeg har mødt ham. Du har mødt ham? Skal du se billedet, eller hvad? Nu er der 2 sekunder. Det skriver du sgu da ikke i mailen. Det er jo bare sådan noget, man finder ud af. Så du har mødt ham? Ja, ja. Altså, okay, så... Kan du se, hvad der er på baggrunden? Altså, så bliver det jo faktisk... At det, altså, det må du undskylde. Nu bliver du faktisk lidt mere seriøst, nu når du siger, du har mødt ham. I selvfølgelig gør det. Og jeg tænkte, okay, det er bare en, der sidder og forklarer lidt om. Jeg hører lidt Justin Bieber, men du har simpelthen mødt manden. Jeg har rørt hans nums. Har du det? Ja, yeah. Prøv at se. Men nu vil vi gerne se dig og Bieber, ikke... Prøv så lige her. Er det ikke fedt? Hvad er det, vi har der? Det er mig og Justin. Så det, der var du lige op. Altså, det er dig og Justin. Må det se? Selvfølgelig er det det. Altså, det ser ikke helt real ud, det her. Det tvivler du på mig. Hvorfor kommer du hen til mig? Må jeg ikke interviewe dig om nogle Justin Bieber ting? Og så tvivler du på mig. Det er jo Photoshop, det her. Du er simpelthen, du er for meget lige nu. Hvorfor skulle jeg finde et billede af min største idol og photoshoppe mig selv ind på? Det ved jeg sgu da ikke, altså. Og lade som om jeg er en eller anden fake Justin Bieber. Det aner det ikke, altså jeg... Hvad er dit problem? Det ser bare fucking fake ud. Nu tiger du stille, og det er nu. Altså, ingen skal snakke om Justin og mig på den måde. Ingen. Har du fattet det? Ja. Er du med? Ja. Tænker nok. Altså, mener du det seriøst? Hvorfor stopper du musikken?
Gider du at synge med på en sang? Det lyder godt. Vi har nogle flere spørgsmål til Bieber-fan number one, har vi fundet ud af. Ja. Du er sikker? Selvfølgelig er jeg sikker. Du bliver ved med at tvivle på mig. Jamen, jeg føler bare ikke, det er ægte, det her. Det gør jeg bare ikke. Altså jeg forstår ikke, hvordan man kan gå for at være så stor Bieber-fan. Du er fyldt ked af det. Nogen siger sådan ting. Det gør du. Ja, altså jeg tror ikke, jeg kan forstå din verden. Det er sgu da klart. Hvad er en normal dag for dig? Altså, jeg står op. Jeg sover selvfølgelig i Justin Bieber sengen, så jeg kigger lidt på det. Hænger det op på døren. Undskyld. Det er bare kom ud med det. Jamen, du gør mig lidt ked af det, når du siger sådan ting om mig. Altså, jeg kan ikke gå og flab. Ja, jeg spurgte dig, om du var med til at review. Nu skal jeg til at flab. Du skal ikke snakke sådan om mig. Fanden, hvad er dit problem? Okay. Hvad nu, hvis vi sætter en Bieber-sang på? Gør det lige. Ja. Vi sætter lige en sang på. Du gør mig glad, kan du ikke? Vi får 12 væk, og så er det stadig ikke review. I er væk. Godt. Nu starter vi simpelthen på den store Bieber-quiz. Ja. Yeah. Det glæder jeg mig fandme til. Hvad hedder Justin Biebers mor? Fuck, det kan jeg ikke huske. Fuck. Jeg har sgu glemt det. Er det ikke så godt? Et minuspoint der. Godt videre. Op med humøret. Jeg kan. Hvor er Justin Bieber fra? Canada. Hvor mange Justin Bieber sange har du hørt? Alle. Kan du selv lide ham? Ja, sgu da. Har du selv merchandise med Justin Bieber? Ja, mange. Trøjer, bukser, hatte, gardiner. Hvad er din yndlingssang med Justin Bieber? Kom med det nominator. Kan vi høre det andet? Ja. Skal jeg synge? Ja, kom. Jeg lyder selv lidt ligesom Justin Bieber. Det er der nogen, der siger til mig. Der er simpelthen nogen, der har sagt. Altså, det er jo faktisk et fænomen, hvis du kan blive stor på at være Justin Bieber-fan og lyde ligesom ham. Det gør jeg sgu. Det siger folk til mig. Just a fraction of your love, and I follow with you all in my world. Ja. Nice. Det er god, ikke? Det lyder godt. Eller det lyder lidt, men altså. Det lyder godt, ikke? Jo, det lyder rigtig godt. Ja. Du skal lige prøve det her. Det er fordi, mine forældre er jo skilt, og det er Justin Bieber så også, ikke? Er det det? Ja, jeg kan jo relatere til alle hans sange stort set, så den her sang er. Okay. Den kan virkelig få ham til at græde. Nu skal lige tige stille. Reklamer. Det er også en af mine yndlingssange. Der er altså mange, der kan lide ham. Ja, du er ikke den eneste, der kan lide ham. Ja. Kan du sige stille? Det er sgu da. Shhh, så kan du sige. Han synger om hans forældre, der er blevet skilt her jo. Og dine forældre er også blevet skilt. Det er de nemlig. Nu skal vi lige. Vi skal ikke stoppe den, hvad? Vi skal høre den færdig. Og det har vi ikke tid til. Jo. Ej, det har vi simpelthen ikke. Det er min dag for lang tid. Det får du streng. Helt seriøst. Jeg sidder her og føler, at jeg skulle fra. Jeg skal bare så meget. Jeg skal bare så meget. Det er sgu okay. Det er sgu færdigt. Jeg har også noget, du skal se. Du ved godt, alle dem, der bare snakker om røver, han gør bare alle de dumme ting. Han kaster æg på hans nabo og sådan noget. Prøv at se her. Det er et citat fra Wiz Khalifa. The media created a Justin Bieber that doesn't even exist. Det her mener man det ikke. Han er jo slet ikke sådan, som medier de udstiller ham. Han er en helt anden person, jeg har mødt ham. Så han er anderledes i virkeligheden? Ja, selvfølgelig er han det. Medier de er jo nogle røvhuller. Dem der siger, han er det med en dårlig idol. Nej, det er han ikke. Hvorfor griner du? Jeg kan slet ikke sætte mig ind i verden, at du er total fan. Er du seriøs? Jeg er lidt seriøs. Prøv at høre. The media created a Justin Bieber that doesn't even exist. Prøv at se det her. Han er kun 19 år, ikke? Han er 22 nu, ikke? Allerede da han var 19, så han lavede to film. Han lavede over 180 awards. Han havde bøger, han har parfumer, han har 8 nummer 1 album. Altså, 8 nummer 1 album. Er det ikke vildt? Det er allerede med et idol, der ved noget. Så det er dit idol. Du bliver ved med at spørge om det. Du skrev til mig, at du faktisk kan. Du kan spille et af hans numre. Jeg har sgu da taget en guitar med. Okay, og du kan. Jeg kan. Nogle gange så spiller du altså. Det er simpelthen dumt. Vent. Nu venter du. Jeg venter her. Bliv siddende. Jeg ved ikke, at du rører. Nej, men jeg rører mig ikke. Hvorfor kigger du på mig? Altså, hvorfor skulle jeg ikke kigge på dig? Du kigger sådan, og han er ikke sådan lige på fanagtig. Hvordan skal jeg så kigge på dig? Kig sådan. Wow, han er altså ret lækker. Hold da kæft, mand. The problem was with you and not them. Jeg vil gerne med en Bieber-fan. Så jeg skrev til Alexander Vrå. Han sagde, hell yeah, baby, jeg er Bieber-fan. Eller det er måske ikke. Påstår, han er nemlig Justin Bieber-fan. Påstår!
Siger du påstår, at jeg er Justin Bieber-fan? Lad os lige høre dig sige det højt. Du er Justin Bieber-fan. Du er Justin Bieber-fan. Du er Justin Biebers største fan. Du er Justin Biebers største fan. Det tror jeg. Over the mountains, over the sea, I can see you look when you look at me now. Var det ikke bare vanvittigt smukt? Hej, der synes jeg, der mener helt seriøst. Du kan ikke lade mig hænge. Okay, man lader ikke Justin Bieber-fan hænge. Jeg vil sige, at nu har vi siddet her i noget tid, og jeg tror sgu på dig. Ja, det kan jeg godt forstå. Altså, jeg synes virkelig, man kan mærke, at du faktisk er... Kan vi ikke lige på det? Du er en Justin Bieber-fan, altså vil du please lade være? Og hvis folk derude i kommentaren også tror på det, eller i hvert fald holder med ham, alle jer beliebers. Skal beliebers gå ned og kommentere? Det skal de fandme. Det synes jeg. Men altså, jeg er jo ikke belieber, så jeg går ikke ned og skriver. Du er belieber, er du ikke? Jo. Bieber er lækker. Yes, okay, men jeg kan mærke, at det tager faktisk en lidt anden drejning, end jeg havde forventet. Vi skal slutte nu, og jeg skal... Det er min mor, der... Ja, det er min... Hamo? Ja, yes. Jeg skal smutte nu. Det har været dejligt i dag. Jeg skulle være glad for at være her. Tak for det. Tak fordi du... Selv tak. Du har et problem, maestro. Du har jo også din egen YouTube-kanal. Jeg har min egen YouTube-kanal. Hvor du snakker lidt om Justin Bieber. Ja, yes, det gør jeg blandt andet, ja. Den kan I også tjekke ned i beskrivelsen. Det styrer jeg selv, om I vil... Den kan I tjekke ned i beskrivelsen. Styr selv, om I har lyst til at... De skal fandme gå derover. Jeg kan ikke vælge, om de skal gå derover. Du kan bare sige, at de gør, hvad du siger. Men faktisk, jeg ved, det kommer lidt som et chok for dig, men det er et lidt mærkeligt spørgsmål, men jeg spørger bare, ikke fordi der er noget, men har du egentlig Justin Bieber-billetter til Parken den 2. oktober? Nej, jeg kunne ikke blive udsat så hurtigt, jeg nåede at søge for. Det har du ikke. Hvad nu, hvis jeg siger, at jeg har en lille overraskelse med i dag? Jeg har været ude, ja. Og jeg har sgu en gave med. Det er rigtigt. Kan du lige blive der? Bare lige 2 sekunder. Se her! En vaskeægte One Direction dyne. Hvad siger du så? Du kan se, altså så er der... Det er ikke rigtige autografer, men de har simpelthen skrevet her. Så er der Niall og Louis. Du kan fandme ikke være det der bekendt. Seriøst, hvad er dit problem? Du kan ikke komme her. Fuck, er dit problem? Seriøst, det her det kan fandme ikke være rigtigt. Helt seriøst. One Direction, er du sindssyg? Der er ikke noget, der gider lytte til One Direction. Du vil ikke have gavet. Nej, jeg vil sgu da ikke. Okay. Tak, tak fordi I så med. Husk at lad være med at røre mig. Så husk. Du mener ikke, at du... Jo, lad være med at røre mig. Seriøst. Hvis I godt kunne lide den her video, og nød at møde Danmarks største Bieber-fan, så giv det et like, og skriv ned i kommentaren, hvis I er belieber. Og så husk at abonnere, hvis I ikke gør det i forvejen. Er du sikker på, at du ikke er... Lad være med at røre mig. Skrid, tag hjem! For fanden. Det kræfter mig ikke rigtigt, det her.